Vi er i gang med et stort gulvprojekt ude på Amager på 4.278 kvadratmeter i en PU-belægning i en farve, der hedder Cookie. De største udfordringer ved så stort byggeri, det kan være knælæggende arbejde, hvor Aitus-produkter hjælper os på at være stående arbejde. Der kan også være rigtig store udfordringer med, at man arbejder længere tid ad gangen, så chancerne for at få skidt og møg på sig er større, så derfor har vi også det rigtige sikkerhedsudstyr på. Godt med masker, handsker, knæbeskyttere. Ja. Jeg synes overordnet, at Aitus-produkter er super gode. Jeg synes, de laver en super fin kvalitet i deres spartler. De er rigtig skarpe at arbejde med. De laver rigtig fint træk. Jeg synes, deres stillationskrafter er rigtig fine at arbejde med. De er dejligt nemme at indstille. De er dejligt nemme at forholde sig til i forhold til at sætte produkterne fast på deres skafter. Jeg synes, at de er gode at holde på, også over længere tid. De glider ikke i hænderne, som et træskaft vil gøre normalt.